fattede hurtigt, hvad det drejede sig om. Han mente inden for få minutters samtale frem og tilbage, at der så ingen vej var udenom. Der måtte tages en DNA-prøve. Han fortalte, at der fra tid til anden havde været bekendte, som havde antydet det samme om Deans faderskab, men at det sådan set aldrig havde rørt ham. For han vidste jo, at det var noget vås. Men denne gang var det noget andet. Nu kom anklagen fra systemet. Vi sad en stund på bænken og drøftede det praktiske i en sådan test. Hvor skulle den tages, og hvordan? Samtidig arbejdede følelserne i flere. Den første følelse, der fandt vej ud til mig, handlede om Dean. Om, hvor totalt ydmygende for Flemming det ville være at skulle fortælle barnebarnet om anklagen og bede ham om at få foretaget et mundskrab sammen med sin morfar. Forestil dig, at det var dit eget barnebarn, sagde han til mig. Tror de, jeg handlede, som jeg gjorde for sjov? Eller fordi jeg havde bollet hans mor, da hun var 17? Da Deans mor overlod ansvaret for Dean til mig, ændrede mit liv sig jo totalt. Fatter de ikke, at jeg var den eneste, Dean havde? At hvis jeg havde opgivet, så havde Dean været totalt alene i verden. Nærmest brølede Flemming. Anklagen triggede det, der havde maget Flemming allermest i alle Deans leveår. Den første anbringelse hos en efter Flemmings mening totalt uduelig plejefamilie med en lige så uduelig familieplejekonsulent og en sagsbehandler, der ikke reagerede. Anklagen var det ultimative bevis på et system, der havde løjet, nægtet at lytte til hans bekymringer, smidt vigtige sagsakter væk og ikke handlet på de advarselssignaler, han havde påpeget. Det var så groft, at han næsten ikke kunne have det i sin krop. Alt sammen, blot fordi han, uden i øvrigt at betænke sig et sekund, havde kastet sit liv ind på at være der for Dean og holde øje med, at han ikke led overlast. Var det virkelig takken for at ligge søvnløs utallige nætter gennem årene og konstant være tvunget til at nappe plejefamilierne og de fagprofessionelle i haserne? Den triggede også hans egen følelse af, at han havde svigtet Dean. 6 uger senere stod det klart, at Flemming ikke var far til Dean. DNA-testen var blevet foretaget på Solide, hvis leder havde indvilget i at påse, at mundskrabet fra Flemming og Dean blev udtaget og indsendt korrekt. Der var altså ingen tvivl om resultatet, og jeg var tilbage på sporet af en almindelig anbringelseshistorie. Hvert år anbringes godt 2.000 børn og unge uden for hjemmet i Danmark. Så hvad gør Deans historie til noget særligt? Hvorfor var det lige Deans historie, der bed sig fast? Måske er det, fordi han har prøvet de fleste typer af anbringelser. Politisk er der enighed om, at det bedste er at anbringe børn og unge i netværk, i familien, hos fodboldtræneren eller pædagogen fra barnets daginstitution. Hvis det ikke er muligt, så foretrækkes almindelig familiepleje. Og først som allersidste og dyreste løsning vælges døgninstitutionen. Dean har været anbragt i almindelig plejeanbringelse hos en pædagog, på en døgninstitution og i netværkspleje hos sin mors veninde. Nogle løsninger er brudt sammen, og nogle er han vokset ud af. Allerede det gør Deans historie interessant. Følger erfaringerne fra Deans liv de gængse opfattelser af, hvad der er bedst for barnet? Og hvordan er det lige, at Deans noget skæve netværk, bestående næsten udelukkende af en ret utraditionel papmorfar og 2 ungdomsveninder til hans mor, passer ind i det billede? Måske er det de sammenbrud, Dean har oplevet. Mange anbringelser bryder sammen undervejs, på trods af alle gode intentioner. Myndighederne inddeler sammenbrudene efter, hvad hovedårsagen til bruddet er. Om det for eksempel er den unge selv, forældrene eller forvaltningen, årsagen skal findes i. Men det bliver man ikke meget klogere af. For hvad er det egentlig, der gør, at så mange anbringelser ikke lykkes? Når alle, både familie, myndighederne og anbringelsesstederne, i udgangspunktet har barnets tarv for øje. Hvorfor kommer der tumult, vrede, sårede følelser og frustrationer ud af det, når alle ønsker stabilitet, ro og trivsel for de børn, der bliver anbragt? Også her er der læring at hente i sammenbrudene i Deans anbringelseshistorie. Dean har for eksempel prøvet som 8-årig at blive sat af nede foran sin morfars lejlighed med sine ting i 5 flyttekasser af en plejefamilie, som alle parter troede skulle være en slags forældre for Dean, hans barndom ud. Måske er det den skæve, kraftfulde, alt overskyggende kærlighed, som Flemming har følt for Dean gennem hele drengens barndom. En kærlighed, som de fleste fagprofessionelle, der har mødt ham, nok vil betegne som noget, han må få, men som har været det eneste sikre fundament